So we're caught up in drama. Everybody's talking. We're caught up in drama. Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I den her video vil jeg fortælle jer, hvordan man kan lære at lave sin egen intro. Se en på hjemmesiden, der hedder pansoid.com. Der er sådan den deler op i 3 steder. Der er Clipmaker 2, der hvor vi skal ind, og så noget background og noget video editing. Men vi går ind i Clipmaker. Så venter vi lige på en loader med nogle forskellige creations herovre. Yes, som I kan se nu, så er den loadet. Og vi vælger bare en tilfældig her, hvor der står name. I kan se, den er delt op i koordinatsystem. Der er lidt farver, hist og pist, og der står name. Ja. Så det er det, personen har lavet på forhånd. Så vi kan prøve at afspille introen, og så ser det ud. Okay, den var nærmest 11 sekunder. Men som I kan se, video resolution, der vælger vi den her 1920x1080. Meget normalt. Det er selvfølgelig efter hvad jeres behov. Framerate, den sætter ned på 30, fordi at det er i forhold til upload kvaliteten på YouTube. Og så anbefaler jeg at ned til 9 sekunder i forhold til længden, så det ikke er sådan en lang intro, og man bliver træt af at se sådan en lang intro hver gang. Og så er der noget forskellig redigering af selve scener og sådan noget. Det vil jeg ikke anbefale at gå i gang med, fordi at det kræver at man har til kendskab med det her program, før man går i gang med det. Men det her, objekterne, det kan vi godt lave på. Så som I kan se, der er noget tekst her. Teksten her, hvor der står name, fordi det er en sådan free. Så kan man gå herind, og så skriver vi test. Så caps på. Så skriver vi test. Enter. Og så vælger vi lige næste. Det er fordi, at teksten det står sådan på to. Den er sådan spejlevend, som I kan se. Der er sådan 2 lag. Så derfor ændrer vi begge. Og så er der noget forskelligt mere, man kan lave på, men det vil jeg ikke anbefale jer. Og så kan vi gå ned i download. Jeg vil anbefale, at I tager good quality. Og den her fil, der hedder MKV-fil, den kan man selvfølgelig altid convert til en MP4-fil. Meget simpelt, det kan man gøre både online og i et softwareprogram, så man i forskellige videoredigeringsprogrammer. Fordi at der er mange programmer, de ikke understøtter den her MKV-fil. Men det er det, jeg har gjort. Så nu venter vi den her fil. Så vender jeg lige tilbage, når den har rendet den her fil. Yes, så er jeg tilbage igen. Som I kan se, så er den renderet færdig, og så kan vi trykke download video. Så åbner man en ny fan. Så jeg læser lige. Siden er meget langsom lige på det seneste, så det er derfor den er lidt sløv. Så men vi venter lige til den har ja. Yes, så er jeg tilbage igen, og som I kan se, så har jeg filen downloadet nu. Den åbner bare selve fanen, og så begynder den at downloade. Så åbner filen her, og så kan I se introen her. Så simpelt var det. Så er det bare ud med at prøve at lave nogen. Det er så simpelt som sagt. Det tog meget få minutter. Så det var alt fra her, og mit navn er Markus, og vi ses.